Ja, Luna. Goddag, mit navn er Trond Bresbjerg. Har jeg kommet til logoped Tone Lode? Ja, det er du. Ja. Jeg skulle gerne have den time for os en logoped, for mit problem er, at mine konsonanter er for tydelige. Ja. Tager du timer? Ja, ved du hvad, jeg skal lige skrive ned her. Jeg skal lige høre, hvad er det, du siger, dit problem er? Ja, jeg får stadigvæk høre, at jeg snakker for tydeligt. At jeg ikke slover det nok til. Ja. At jeg må gøre mit snak mere utydeligt. Ja. Hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. For de agter mig og siger, du snakker så tydeligt, hvorfor slover du ikke og siger sådan, hvad skal du også bortse til at Tone Lode, hvad er du, Trond Bjergsborg? Så siger de til mig, de agter mig. Okay, hvor arbejder du henne? Jeg arbejder som computer assistant med webdesign i Esbjerg. Okay, Computer. assistent. Assistant webdesign. Ja. Ja. Og hvem arbejder du for? Ja. For webdesign? Jeg arbejder for www webdesign. Ja. At firma i Esbjerg. Ja. På svingen ved Esbjerg. Der er det tippen ned. Hvornår er du i Esbjerg? Jeg kan komme når som helst. Hvor mange timer trænger du for at gøre mit sprog utydeligt og slovet dig? Ved du hvad, jeg tror, vi er nødt til at tage en samtale først, hvor vi lige sidder og snakker sammen, og prøver at finde ud af præcis, hvad problemet er. Og ja, det kunne jo passe, at hun får tidstal rundt for, at det kunne være 18 middag. Nej, nu slovet dig! Hørte du det? Hallo? Jeg slovet! Hvad siger du? Jeg sagde, hørte du lige nu? Så sagde jeg, kom og sagt, nu næste tester, du tog låne tårter, der logger pæt og prater med. Hørte du, hvad jeg slovet? Hej, tydeligt, Perso. Nu får du komme tilbage til webdesign. De har opdaget, at det ringer dig. Lås du det. Jeg går der. Jeg må lægge på. Ja, okay. Stakkars Lone, tror det.